Denne video er en del af InfoCare-instruktionsvideoerne, som er designet til at give trinvise instruktioner om, hvordan man udfører kognitive, sensoriske, fysiske og erindringsaktiviteter online som pårørende til en person med demens. Denne video er specifikt designet til at forklare, hvordan man udfører den sensoriske aktivitet almindelige genstande og dufte. For at kunne udføre aktiviteten skal du sørge for at være forbundet med personen med demens ved at bruge drop-in-funktionen. Du kan finde detaljerede instruktioner om, hvordan du bruger den, i InfoCares manual for digitale færdigheder, samt i drop-in-instruktionsvideoen. Med drop-in behøver personen med demens ikke at besvare opkaldet for at blive forbundet, hvilket letter processen. Der kan dog også anvendes andre softwares og enheder til videoopkald. Vi gør opmærksom på, at Amazon Echo Show-enheden og Alexa-appen ikke understøtter dansk og derfor skal BitGens på engelsk. Hvis du vil spørge Alexa om noget, eller have enheden til at udføre en handling, skal du huske at begynde sætningen med Alexa. Du kan finde listen over, hvilke sprog Echo Show-enheden og Alexa-appen understøtter i manualen for digitale færdigheder. Andre styresystemer kan dog anvendes på dansk. For eksempel Siri, som er Apple-styresystemets virtuelle assistent. Google Nest Hub og Google Assistent, hvis opvågningsord er Hey Google. Se og lær af de næste trin i denne video, før du begynder på aktiviteten, i stedet for at se og udføre aktiviteten samtidig. Dette kan gøre interaktionen mere gnidningsfri og effektiv. Forsøg at fastholde en konsekvent tidsplan og rutine, vælg det mest hensigtsmæssige tidspunkt og den mest passende hyppighed, afhængigt af personens behov, daglige tidsplan, rutiner osv. Gør personen opmærksom på aktiviteten og tidspunktet, før det finder sted. Hvis personen får hjælp fra en professionel, skal aktiviteten udføres, mens denne person er til stede. Du kan normalisere interaktionen via enhederne ved at indlede en samtale, som du ville gøre, hvis I begge var fysisk til stede i det samme lokale. Brug korte og ukomplicerede sætninger, positivt og enkelt sprog. Hold pauser og juster tempoet, hvis det er nødvendigt. Opstil nogle simple regler og strukturer dialogen, for eksempel. Start med, det er mig, John. Hvordan har du det i dag? Afslut med, jeg ringer og besøger dig i morgen. Undgå de spørgsmål, der kan skabe frustration, som for eksempel, kan du huske mig? Ved du, hvem jeg er? Vær fleksibel og tålmodig, hvis aktiviteten ikke går godt, eller hvis personen ikke er interesseret, så skift emnet og skab en afslappet atmosfære. Denne aktivitet er en sensorisk aktivitet, der kan fremkalde positive minder for mennesker med demens og give dem tryghed og ro. Aktiviteten består i at vælge almindeligt brugte genstande, der har forskellige dufte og teksturer, som personen kender og kan skelne imellem. Det kan for eksempel være krydderurter, som de plejede at bruge i madlavningen, eller forskellige stoffer, for eksempel fløjl, bomuld, satin. Når tingene er valgt, kan de alle lægges i en æske eller kasse for at skabe en samling af ting, der skal bruges til aktiviteten. Denne sanseæske skal placeres på et sikkert og let tilgængeligt sted for personen med demens. En identisk sanseæske skal bruges af de pårørende. Når både den pårørende og personen med demens har fundet sanseæsken frem, består aktiviteten i at engagere personen med demens i en samtale om genstandene ved at stille spørgsmål som for eksempel: Hvad hedder denne ting? Har du en genstand som denne i din æske? Den pårørende tager en genstand op af kassen og viser den på kameraet til personen med demens. Andre spørgsmål kan bruges som for eksempel: Hvad bruges genstanden til? Hvordan dufter eller føles den? Udover hukommelsen kan denne aktivitet også reducere angst og uro, skabe ro og stimulere den visuelle og taktile sans. Afhængigt af personens mobilitetsniveau kan det også hjælpe med fysisk stimulering. For at kunne udføre aktiviteten online skal du sørge for, at følgende forudsætninger er opfyldt. Begge enheder er tilsluttet via drop-in-funktionen eller et videoopkald, hvis du vælger en anden digital enhed. Personen kan høre og se dig ordentligt gennem skærmen. Personen er afslappet og motiveret til at deltage i aktiviteten. 2 identiske sanseæsker. De udvalgte ting kan placeres i en æske eller kasse, for eksempel en skotøjsæske, så personen med demens nemt kan finde dem ved at få anvisninger til at finde æsken. Pårørende bør have en identisk sanseæske hos dem selv. Hvis personen med demens har syns-
og eller høreproblemer, skal du sørge for, at vedkommende har sine briller eller høreapparater ved hånden. Hvis du bruger Amazon Echo Show, skal du på forhånd, mens du indstiller enheden til personen med demens, sørge for, at lydstyrken er korrekt indstillet, og at enheden er parret med din mobiltelefon, samt at drop-in-funktionen og tilladelser er korrekt indstillet. Når du har sat enhederne op og sikret dig, at personen reagerer, kan du begynde at opmuntre til dialog og gradvist inddrage personen i aktiviteten med spørgsmål som for eksempel: Kan du finde sanseæsken? Kan du tage den med og vise mig tingene? Hvordan føles dette stof? Hvordan dufter denne urt? Kan du lægge den tilbage på sin plads? Selvom den foreslåede tid til denne aktivitet er 20 minutter, kan du tilpasse den efter graden af hvor godt personen med demens interagerer via den digitale enhed. Hvis personen begynder at blive nervøs, og du opdager, at aktiviteten er for udfordrende for vedkommende, kan du stoppe aktiviteten og genoptage dialogen om et emne, der er mere behageligt for ham eller hende. For at personliggøre aktiviteten kan du også tilføje forskellige sværhedsgrader. Hvis personen har begrænset fysisk mobilitet eller bor på et plejecenter, kan du nøjes med at vise dem billeder af genstandene gennem enheden i stedet for at bede dem om at finde og medbringe sanseæsken. Hvis personen stadig bor hjemme og kan bevæge sig, kan du bede vedkommende om at hjælpe dig med at lave sanseæsken. De kan gå gennem huset og finde og samle ting til sanseæsken. Når sanseæsken er færdig, kan du lave en liste over de ting, som æsken indeholder og lave en identisk sanseæske, som du kan have stående. Du kan også bede dem om at tage sanseæske med, før I starter samtalen, og sætte den tilbage på sin plads, når aktiviteten er slut. Hvis personen responderer godt på aktiviteten, kan du øge antallet eller sværhedsgraden af spørgsmålene, for eksempel ved at bede dem om at beskrive processen og forbinde tingene i sanseæsken med rutiner, brug og minder. Hvilken slags tøj er lavet af dette stof? Hvornår går du normalt med den slags stof? Hvor mange ting lavet af dette stof har du? Amazon Echo Show-enheden er blevet brugt inden for rammerne af InfoCare-projektet til oplysnings- og træningsformål. Der findes andre digitale enheder, der tilbyder lignende funktioner til at gøre det lettere at gennemføre online stimuleringsaktiviteter for mennesker med demens. Nogle eksempler er andre virtuelle assistenter, for eksempel Google Nest Hub og lokale assistenter i nogle lande. Softwares til videosamtaler, der understøttes af smartphone, computer og tablet. Nogle eksempler er Zoom, Google Meet, Skype eller WhatsApp. Som pårørende kan du vælge den mest passende løsning afhængigt af dine præferencer og graden af kognitiv funktionsnedsættelse hos personen med demens.